Johnny Gade, du har ikke vundet de sidste mange gange, du har lavet Fall Guys videoer. Hvad har du gjort for at bryde den losing streak? Jeg har taget doping. Vi er back in business! Som var vi bronuts efter konkursen. Som var vi Fie, efter hun fik lukket sin Instagram. Som var vi Boris Larsen, efter han kom ud af vaskemaskinen igen. Vi er back in business. Vi er tilbage med noget forretning her. Vi har noget gameplay. Vi har noget... Hvorfor er det de der buttplugs, de skal skubbe til mig sådan? Stop med at skubbe, okay? Har I ikke lært i børnehaven? Man skubber ikke. Thank you very much. Ej, så er det der igen. Så er det buttplug-tid. Okay, vi videre. Okay. Her. Jamen, kunne I aldrig flikke mig den rigtige vej? Rigtige vej. Den rigtige vej. I'll take it. Det var næsten den rigtige vej. Jeg er med. Det var næsten den rigtige vej. Okay. Ja, men klart. Så baseball bat mig, der er helvede til. Let's go. Det er faktisk godkendt. Jeg er med. I kommer til at være så overrasket, når jeg alligevel klar den her, trods. Ja, jamen, what? Kæft en lortebane, am I right? Nu er vi videre til en meget bedre bane. Den her. Den kender jeg ikke. Hvad fanden skal man her? Hvad går det her ud på? Nå, okay. Right. For helvede. Big fans, alright? Det er fans, altså det supporter, det tilhængere, det følger, som ikke tæller kalorier længere. Det må være det handler om. Big fans, okay? Det er de store drenge, okay? Det er dem, der booker 2 biografsæder, you know? Det er dem, der køber 4 romkugler, når de på tilbud spiser dem alle sammen selv. You know? Kunne de ikke have sat et skilt om at huske på trinet? Pas på trinet. Altså, det gør man normalt anstændige steder. Ligesom når der er vådt gulv på McDonald's, så skriver de det shit. Man skal ikke bare gætte sig til, om der er vådt. Altså, hvad er det for noget, mand? Det er faktisk det samme med kvinder. Hvem kan gætte sig til, om der er vådt? Vi skal videre nu. Vi skal ikke hjem, vi skal videre. Prøv at se her. Dominans her. Wow, lige ved at gå galt, men jeg er med. Okay. Vi er godt med her. Stop nu med at skubbe. Jeg beamwalker. Det er det sværeste, man kan gøre i Fall Guys. Kan man egentlig ikke bare hoppe ind i dem her, og så bare blive gogget helt af helvede til? Åh! Det kan man jo! Am for helvede, hvor er det bare lort det her, mand. So take me away from this place, fan. Åh, det er godkendt. Og her, der udnytter jeg luften igen til at komme frem af. Jamen, kunne det tænkes, at man kunne have lidt medgang? Hvor jeg siger ikke engang, at det skal være hver gang, men bare lige nogle gange. Lidt medgang. Ja, den er her. Here we go. Hold kæft, det er et lortespil. Amen. Jeg har ikke en chance. Og det er godkendt! Fuck this shit, I'm out. Den her bane, den fatter jeg til gengæld. Den ved jeg, hvad er. Okay, here we go. Det er meget hurtigere at gå ned i bunden. Det er 10 gange hurtigere at gå ned i bunden. Og det er det, jeg gør. Her. Ej, det er lækkert. God future der, ja. Kom forbi for en. Ja. Er det faktisk rigtig gode takter, jeg viser her. Det er rigtig gode takter. Jeg facetænker lige den der, men så er jeg videre. Ja. Kom bare! Det er faktisk udmærket, det her. Der er mange, der løber herhen. Det er rigtig svært. Det er altså kun for dem, der virkelig fatter noget. Og jeg er faktisk en af dem, så... Wow! Frøen går direkte efter mig. Det er uheldigt, men vi er videre. Okay, her kommer næsehornene. Hvis man får dem til at ramme sig, så kan man faktisk få sygt meget fart på, men... Jeg kan ikke være mere ligeglad. Jeg skal bare videre. Hopper ned i rutsjebanen. Det er faktisk godt lavet. Jeg er ramt der. Det er lidt nede. Jeg er ramt her. Videre i rutsjebanen. Wow. Nemt. Perfect match. I love it. Perfect match. Det er som mig YouTube. Det er som mig rap. Det er som mig radio. Det er som mig stand-up. Det er faktisk mig og alt det, jeg er god til. Og det er mange ting. Fall Guys også. Okay. Det er et memory game, så det er vigtigt. En måde, jeg husker ting på, det er faktisk ved hjælp af rim og ramser. Okay? For eksempel min kode til mit kort, så husker jeg den ved at sige noget, der rimer på det. Så her der har vi for eksempel appelsin,
vindruer, et eller andet andet. Der er appelsin her, vindruer her. Okay, og det ved jeg. For jeg kan huske det. Ved du hvorfor? Fordi vindruer rimer på din mor er en vild stor, fin hore. Og det er måden, jeg husker det på. Der er kirsebær, appelsin, hvad er der her? Så kirsebær, appelsin, vindruer. Okay, kirsebær, appelsin, vindruer. Hvad siger den så? Jeg bliver stående. Jeg rører mig ikke ud af flækken. See ya. Godlike gameplay, det her. Okay, så det her, det er sådan en fersken. Nogen bruger den som blood blocks. Det kommer an på, hvor modig man er. Fersken, bananer, kirsebær. Hvor fanden var det? Hvor fuck i helvede var det? Vandmelon! Jeg har ikke husket noget om vandmelon. Jeg følger alle dem her. Der kan ikke passe alle dem her, de har taget fejl. Hvor er det lækkert at se, drenge. Hvor er det lækkert at se. Godt at se, I lige kan carry mig der. Fordi jeg faldet absolut ingenting. Okay, så jeg skal... Vi har et minut til at lade være med at blive knocked out. Her der er den der rolling testicle. Den skal man passe på. Åh, han prøver at skubbe mig ud! Jeg grabber ham der. Kom bare. Hvad er dit problem? Hvad er dit problem? Ham der, han er bare en spasser. Vil du fight? Prøv bare. Jeg kan træne. Åh! John Dillermand. Det er fandme godkendt. Okay, bruh. Vi chiller lige lidt, fordi at det var lige ved at gå galt, det der. Lad os se. Steph Curry. For the shot. Yeah, boy. 3 points. Wow, der var en, der var oven på snebolden. What? Var det, er det muligt? Han fløj ud over banen. Altså, ud over kanten. Kan man det? Kæft, hvor godkendt. Kæft, en champion. Alright. Jeg ved, om der overhovedet var nogen, der røg ud. Jeg synes, den er sådan lidt whatever, den bane er. Altså, man ryger nærmest kun ud, hvis man troller, eller hvis man... Altså, har lige så mange hjerneceller som sin skostørrelse. Ellers så ryger man ikke ud her. Ah, 10 stykker, okay. Så en mere, så er det finale. I will... accept the challenge. Okay, så jeg forventer et eller andet jump club her måske, og så videre til ball blast, og så knipper vi den bare. Den er lort. Det er så random og fatsvagt der. Jeg hader den her. Det er så random. Det er så latterligt random, det her. Altså, man kan holde en hal hele gamet, og så det sidste halve sekund kan man få taget den fra en, og så, så er det ude. Altså, det burde være noget med at holde halen i antal tid, ligesom medaljerne. At hvis du havde holdt den i et halvt minut, så var du videre, for eksempel. Eller det var måske de fem, som har holdt halerne i mindst tid, som ryger ud. Ikke det andet pis, det er. Det holder ikke, mand. Det holder ikke. Hvad så der? Jeg kommer efter dig. Åh, tak skal du have. Hvad? Han var nede og slået om kul bevidstløs, og jeg var klar til at udnytte ham. Altså ikke på... Altså ikke... I ved ikke godt, hvad jeg mener. Altså, kan du ikke... Wow. Bruh. Here we go. Yeah, buddy! Der er mange, der ikke ved, men den her bane, den handler faktisk rigtig meget om skill. Der er mange, der siger, at den handler om held. Ikke også? Det gør den ikke. Det handler om placering. Der er fucking meget held i den bane her. Altså, det er så random tit. Altså, hvordan man sådan lige... Det er så random. Helt åndssvagt random. Det er ren luck-based lort, det her. Men der er også en snært af noget talent i den. Det er der virkelig. Altså, det handler også lidt om, kan du overleve og være uheldig? Fordi hvis du er uheldig, så er du bare tabt. Det handler det også meget om. Hvilket selvfølgelig er lidt ærgerligt. Fall Guys er et glimrende spil, men der er bare rigtig mange luck-based ting. Og det her er altså en af dem, hvor det bare gælder om at være heldig. Vi har en her. Ja, hvis vi var klar til, at han ikke bare lige turner. Det gjorde han der, og så havde vi ham. 15 sekunder, baby! Holy shit, jeg har simpelthen to boys lige i røven her. Hopper ned her. Dodger dem. Det er klart. Hopper hen her. Yeah, boy. Hopper hen her. Yeah, boy. Yeah, boy! Hold kæft, mand! Det er skill-based, det har jeg. Jeg tror ikke, I har fattet det. Der er mange, der siger, det er held. Men det handler virkelig om, at man løber de rigtige ruter, når man har halen. Og når man har halen, at man er god til at slippe væk fra folk. Ikke? Det er mere skill, end folk tror. Der er rigtig mange, der basher det der mode. Og sådan, ja, men Johnny, det var held. Nej, det er rigtig meget skill.
Der er en grund til, at jeg gik videre, og du ikke gjorde. Og det har noget med skills at gøre. Jeg ved ikke, om du har fattet, men det er det. Det er det virkelig. Jeg tror, der kommer du ind her. Jamen, hvorfor kunne det ikke bare for én gang skyld være en bane, jeg fatter noget af? Hvorfor er det altid den der med det, der forsvinder? Åh, det er ligesom jo ældre man bliver, så forsvinder ens potens. Så, ikke? Så går det nedad. Hader ting, der forsvinder. Ligesom tallene på ens bankkonto, der bare langsomt forsvinder, når lige snart Fie, hun går live i hottoppen, ikke? Pisser det bare ud af kontoen. Okay. Right, okay. Okay, right. Okay. Right. Så må jeg må tage den som en mand. Hvorfor vej snor den overhovedet? Det har jeg ikke styr på. Hvorfor vej den snor? Hold da kæft, der er jo næsten ikke flere tiles tilbage. Okay, når den får snoret bare en omgang, så er der jo fandme nærmest allerede... Hold kæft, de er aggressive. De løber jo helt sindssygt. Ej, de har slettet nærmest hele banen allerede. Wow. Ej, jeg ved... Den er så lort, den bane der! Hold nu ferie. Nu skal den være der. Nu skal den blive... Altså, jeg synes virkelig, vi har været meget uheldige her. Vi har været rigtig uheldige. Okay? Nu har vi brug for en win. Et vaskeægte win, baby win! Bræ! Hvad fanden? Åh, her. Okay, bræ. Heldigvis for mig kender jeg den her bane som bagsiden af min hånd, efter jeg bitch-slappede din kone. Here we go. Ah, det er hurtigst at falde ned. Det er hurtigst at falde ned. Der er mange, der er lidt uenige der, men det er faktisk hurtigt. Ja. Jamen, det er selvfølgelig ikke hurtigst, hvis man bliver ramt af alle de der... Jamen, for sæt! Hvad? Det giver jo ingen mening, at de er varmesøgende, dem der, mand. Bruh, okay. Men det handler om at beholde... en form for overblik. Okay. Det kan da umuligt blive ved med at... Ja. Det her game, ikke også? Det er som om... at jeg har brug for at slette det fra min computer ASAP. Bruh. Lilypad jump! Lilypad jump, here we go! Ej, det er så stærkt gået! Det er en favorit, den her. Det er en favorit, den her. Det er, hvad man kalder en... Jamen, en favorit, faktisk. Det er det, man kalder den. Den har ikke andre navn. Man siger, kært barn har mange navn, ikke også? Det er også sandt. Men grimt barn har flere, altså hvis de bliver mobbet. Drillet. Mange øgenavn. Vi prøver at se her. Ja! Jehovas vidnerbanen. Det gælder om at banke på nogle døre. Ikke? Kom ind og snak med nogle folk. Here we go. Det er godt lavet, det der. Ham der, han kender det vejen. Vi følger ham her blindt. Det er som om, han har fundet vejen. Okay, bro. Okay, måske skal man ikke bare altid følge folk blindt, for han har ikke helt fundet vejen alligevel. Åh, det er godkendt. Det er godkendt. Nej, jeg tager den helt over. Det er sats. Hvem får den? Det er en 33% chance. Okay, bro, det gør jeg selvfølgelig ikke. Åh, jeg blev ikke ragdollet. Kæmpe. Den tredje plads der. Det var en plads i hvert fald. Let's go! Prøv at se her, jeg kan faktisk jump på de her beams. Okay, nu kan jeg så ikke gøre det, fordi de kommer samtidig, som man siger. Det er faktisk lækkert, når man kommer samtidig. Ej, men prøv at se her. Det er ikke ret mange, der kan det her, men man kan lande den oven på beamen. Boom. Ah, det var tæt på. Det er sygt overskud, hvis man kan det, og det gør, at man sådan kan bounce op og få rigtig meget hangtime. Det er ret sindssygt. Der! Er det ikke sygt? En klassisk beam jump fra Johnny to the Jesus. Det er så lækkert, når jeg gør det. Der. Kæft, man. Altså, folk de stopper og bliver med at hive i mig. De tror, det er rigtig sjovt. I'm not gonna fall for it. Jeg ved godt, det hedder fall, guys. But I'm not gonna fall for it. Skal jeg lige få en ud her? Sorry. jeg er sådan en dumb swing. Ja, jeg var så rigtig dumb swing. Som gris uden IQ. Jeg var dumb swing. Fandme lækkert, man. Fandme lækkert. Way ud af den der box? Nope. Jeg er som en actionfigur, man ikke har pakket ud af æsken. Jeg falder ikke ud af den box der. Nope. Bliver han... Væk med dine navn der. Jeg kan ikke se på dem. Okay. Så en bane mere, og så er det finale tid. Så er vi her igen. Let's go. Giv mig en god bane. Nemlig den der. Den fatter jeg ikke. Så Ja, yeah, okay. Hvorfor står der hunt? Er det sådan et hashtag? Der er ikke en skid med hunt at gøre. Der er ikke nogen grizzlybjørn. Der er ikke noget jagtgevær.
hunt. Hunt my butthole, okay? Bare gå efter lugten. Okay. Så vi skal igennem de der hoops der. Og det er lidt noget lort. Altså, det er rigtig lort. Jeg kunne sidste gang... Ham der med molleten. Hvorfor står han altid og kigger på min røvmand? Steph Curry with a shot. Jeg har faktisk brug for den der Steph Curry... accuracy. Til at komme igennem de her hoops. Here we go. Kom så, Johnny. Gør din ting, Johnny. Det er godt timet. Det er godt timet. Jeg har allerede fået den første. Jeg har allerede fået den første. Jeg har allerede fået den første. Jeg har allerede fået den anden. Jeg har ikke fået den anden. Bruh. Okay, bruh. God igen. Ja, den er der. Det er god igen. Ja, den er der. Jeg synes faktisk, det kører okay for mig, det her. Ja, hvorfor ikke? Jeg får fandme mange her, jeg gør. Hvordan fanden skal man få den der? Kan man så hoppe op? Det giver ingen mening. Det kan man sgu da ikke. Okay, en til her. Hvis spanden lige vil lade mig hoppe af. Thank you. Jeg synes faktisk, jeg er okay med den her gang. Jeg plejer at være lidt dårlig til den her. Men bro, det kan man slet ikke se den her gang. Yes. Jamen, så lad mig sgu da leve. Jeg er også som om, at banen virkelig er meget imod mig lige nu. Ja, altså... Ej, okay, jeg føler mig lidt pres nu. Jeg synes virkelig, jeg gjorde det godt i starten. Det er som om... Det er... Nej! Ved du hvad, mand? Ja, den er der. Ja, kom bare. Bounce. Bounce that ass. Ej, det er godkendt, Johnny. Den har du. Hop igennem. Ja. Ej, det er lækkert. Jeg klarer den her så meget. Ja, okay, så hopper jeg lige ind i ringen der, du er ikke så godt. Men den er der. Der, igen. Jeg mangler kun to. Åh, oh, så er det finaletid. Kom bare, giv den til mig, baby. Okay, der er 7 ud af 12, der er qualified. Hvordan kan de gøre det så hurtigt? Det er jo fandme ikke engang startet. Det er godkendt. En til. Okay, de bliver sygt svære nu jo. Åh! Psycho clutch. Qualifier som den sidste, de giver stiv diller til alle. Det er så clutch, det der qualifier som den sidste. Ej, hvor er det sygt, mand. Det er virkelig godt spillet. Tak skal du have, Johnny. Jamen, det mener Johnny. Det er virkelig godt spillet. Og nu får vi Ball Blast som den sidste bane her. Og så ved de godt, den er jeg undefeated på. Men jeg tror aldrig, jeg har prøvet ikke at ryge ud som den første på den her. Jeg fatter den simpelthen ikke. Hvorfor er det altid hexa-ring? Hexa fatter thing. Hexa fucking understander thing. Hexa ringmuskel. Hvad er det her, mand? Hexa ringer det ikke, at unger. Jamen, jeg kan ikke. Jeg hader den her band. Jeg hader den. Jeg tror, jeg prøver at fokusere på at være på midten den her gang. For jeg synes faktisk tit, jeg bare dør til at freaking... At fordi jeg ender op på siden af den. Jeg tror faktisk, det er godt at have kameraet sådan her. Og så alligevel, jeg kan ikke se, hvor fanden jeg er på vej hen. Ja. Jamen, ja. Den er så lort! Det er så svært. Han er lidt retard. Retardation. Everybody knows you never go full retard. Ja. Den her gang vil jeg faktisk ikke sige noget. Jeg vil bare... Lad gameplayet tale for sig. Ikke? Jeg vil lade være med at ytre et eneste ord. Men bare lad gameplayet bevise, hvor god jeg er. I stedet for at bruge hvert et åndedrag på at sige, åh, jeg er så god og så god og så god. Så vil jeg faktisk bare holde munden lukket. Lad handlingerne på skærmen udfolde sig. Og vise jer, what I'm all about. Hvilket er at vinde. Okay? Det er det, jeg vil nu. Luk munden med 7 sejl. Og vis omverdenen. Ud fra mine handlinger. Hvordan. Jeg bare vinder. And just like that. Kunne I se det? Ikke et ord blev der nævnt. Og så kvaler han. Gutter, der falder. More like gutter, der kvaler. Jeg gør i hvert fald ham, der er. Jeg ved ikke, hvad fanden han har lagt sig op på siden. Jeg aflod sideleje for at dø eller et eller andet. Jeg ved ikke, hvad han laver. Jeg ved det ikke. Mig, on the other hand. Chillin. Jeg sværger, hvis bare jeg får en ball blast, ikke også? Hvis jeg kan få lov til at blaste de her balls i ansigtet af nogen. Hvis jeg får ball blast, så er jeg der.
Jeg er undefeated på Bob Blast Band. Jeg er aldrig tabt. Jeg kan ikke mindes et øjeblik, hvor jeg ikke har vundet på den band. Men jeg får den aldrig. Og det er som om spillet har regnet ud. Okay, Johnny, winraten er lidt hissy. The whirly gig, okay. Hvad med twirly pig? Det er en gris, der snor rundt på et turntable set. How about that? Jeg går efter sejren her. Det mener jeg. Jeg går efter sejren. Jeg går efter at lade de der beams dækslappe mig, så de kan booste mig fremad i banen for at vinde på den måde. Det er seriøst, det er next level shit, og det er lidt risky, for man kan også godt tabe på det, men du kan også godt få verdensrekorder på det, og det gør jeg nu. Man skal lade beamsene ramme sig. Okay. Here we go. Så her er de, beamsene. Alright. Så du skal lade de her beams. Ikke den her, ikke den her. Der skal du ikke gøre det. Du skal gøre det her. Her, her. Slap mig, daddy. Slap mig ass, daddy. Ah, okay. Der er nogle gange, det går lidt bedre. Det gik lige super duper den her gang. Prøv at se, så lader jeg beamen ramme mig den her gang. Slap mig ass, daddy. Oh, oh, daddy. Ej, okay. Det var fandme, det var tæt på. Ah, men okay. Hvor er en sidste plads er også en slags placering. Så hold jeres fede luderkæft. Vi skal bare lige... Ja. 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 Lige lille klap i røven videre. Jeg tror, jeg lader være med at gå igennem midten den her. For jeg tror ikke, jeg har prøvet, at jeg nogensinde har lykkes med at gå igennem midten. Jeg er altid blevet slappet the fuck ud af... jeg gider ikke den her gang. Jeg tager et sikker play. Åh, oh, sygt! Kan man hoppe over der? Okay, det lykkes ikke for ham, men det så fandme... Det så godt ud, da han gjorde det. Det vil jeg sige. Jeg tager bare den sikre rute her, og det betaler sig bare. Prøv lige at se, hvordan det betaler sig. Det betaler sig bare. Ej, nej, nej. Prøv lige at se, hvordan det betaler sig. Der er kun kommet 3 i kassen her, og jeg er nummer 5. Hvordan det betaler sig at være tålmodighed. Spil sikkert. Og nu er vi en bane fra finalen. Ærligt talt, det er... Hvad er det her for noget? Block party. Okay, det er noget med noget barbecue. Det er noget med noget... Hvad... Det er noget med musik. Nogle afroamerikanere, måske i Detroit, hvad ved jeg. It's a party on the block. Don't be fooled by the rocks that I got. I'm still Jenny from the block. Riding on the car. I ved, hvad jeg skulle til at sige der. Used to have a little, now I have a lot. I'm still Johnny from the block. Og den har jeg spillet, den her. Okay. Kan man egentlig blive ramt bagfra, som man siger? Eller kommer de altid herfra? Jeg er ret sikker på, at det rigtige play, det er at løbe ind i midten hver gang, så man har kort, altså lige så kort distance til hver siderne. Ikke? Så efter den her, så løber man ind i midten, sådan her. Så man har lige kort til begge sider. Jeg er ret sikker på, at det er playet at lave. Ja, yeah, man. Er den nem, den her? Altså sådan virkelig nem? Er der nogen, der... Altså hvis der er mere end 2, der har tabt den... Og der er en lille trin. Okay, det var faktisk sneaky nok, et lille trin. Hvis der er nogen, der har tabt den her, så vil jeg faktisk gerne vide det. For det tror jeg simpelthen ikke på, at kan lykkes. Det tror jeg simpelthen ikke på, altså... Jeg rammer trinene bare for lidt overskud her. Bare for at udfordre mig selv, så prøver jeg at ramme trinene. Bare for at keep it en lille smule udfordrende. Okay, shit, de kommer godt lidt hurtigt nu, vil jeg sige. De kommer lidt hurtigt nu, vil jeg sige. Stop med at hive i mig! Hvad er det, de ikke fatter? Hvorfor er det, de hiver sådan i mig? Prøv at se, jeg er number one contender her, og jeg er allerførst. Flytter. Ah, men så fat svag, de blokerer mig. De holder i mig. Wow, guys. Rolig. Hvad fanden sker der her? Hvad sker der her? What the fuck? Det var da helt amok, det her. Det var da godt lavet. Okay, der er mange hop her, mand. Holy. Men jeg er med. Jeg kan simpelthen ikke... Hvis der er mere end der er 2 derude her... Det er fail design, den bane her. Den er ikke krævende nok. Sådan lidt kedelig. Det sker ikke nok action. Der er lige på plebs her, der ikke fatter noget. Men altså, der skal ske mere. Jeg havde brug for, at der røg i hvert fald 15 her, så vi kunne komme direkte til en final. Men det er jo plebtown gange en milliard, det her. Jeg skal bare have ball blast i finalen. Okay. Så skal vi til den mest random bane i hele Fall Guys-spillet. Man kan holde halen i 1 minut og 29 sekunder. Hvis du så lige mister halen i det allersidste sekund, nå, så er du bare tabt. De burde lave den her bane, så det er dem, der har holdt den mindst tid, der ryger ud. Man kan holde halen hele banen, og så hvis man mister den i det allersidste splitsekund, nå, så er du tabt. Den her bane, den er kun luck-based. Prøv at se, så starter jeg uden hal, og så er jeg tabt.
Det er ren luck, den her bane er baseret på. Ren luck. Ej, der er selvfølgelig der er lidt skill også. Ej, prøv at sige, det er ren luck. Så kan han bare tage den tilbage. Det er ren luck. Hvad så der? Prøv at se, det er så heldigt. Åh! Hvorfor fik jeg ikke lov til at grab der? Prøv at se, det er det, jeg mener. Det er luck-based gameplay. Der, giv mig den der. Tak. Der er også lidt skill involveret, for eksempel når man skal tage den der. Det var faktisk lidt vildt, at jeg kunne det. Fordi det var svært at få fat på ham, ikke? Så der er 100% også lidt skill involveret. Det er der. Okay. Hop over ham der. Skill. Der er mange, der siger, at det er ren hell. Og sådan skal det jo heller ikke være. Der er også noget skill involveret, 100%. Som jeg demonstrerer her. Med vilje jitter jeg mig selv ind i den der. Altså, der er noget skill involveret. What? Det er så heldigt. Det er ren hell. Det er ren hell. Jeg sværger. Men også... Altså, der er også lidt skill. Her hvor... Altså, det er mest skill. Jeg vil sige, der er ikke så meget hell i banen. Her hvor vi ser... Det handler meget om router. Altså, ikke i, som i modem og sådan noget, men som i routen, man tager. Og der ser vi altså mig, der tager en rigtig god route her. En vindende route, om man vil. Og der, man kan hurtigt blive en taber, hvis ikke man tager den rigtige route. Men der tager jeg altså bare den rigtige route her. Og det er faktisk... Det er mest skill. Der er lidt, altså en lille smule held, men prøv at se, 1 minuts tail time, det er på grund af skill. Det er vel en, der bare var heldig, ikke kunne gøre. Det er kun vindere. Prøv lige at overveje 1 minut, det er fandme lang tid. Så der får vi lige sorteret plebsene fra. Skill-based game, så... Nu skal vi bare have blast ball, og så er det et win. Ej, det er tabt på blast ball. Hvis jeg får Hex og Ring en gang til, som jeg har fået de sidste 27 ud af 28... De sidste 28 ud af 30 gange. I hvert fald. Hexer, jeg fatter ikke en thing. Hvorfor bliver den ved med at komme? Det er som en mand, der ejakulerer lidt for hårdt. Den bliver ved med at komme. Jeg har fået den her bane de sidste... Amen. Den er så lort, den bane her. Jeg fatter den ikke. Jeg hopper også for meget. Jeg taber altid. Jeg skal huske, prøv at lade være med at hoppe den her gang. Det mener jeg. Jeg kommer altid til at hoppe. Altså, for meget. Jeg hader den bane her. Den er bare lort. Den er så lort. Den er så lort. Og allerede nu er jeg i fuld gang med at hoppe, hvilket man ikke skal. Man skal ikke hoppe helt vildt, for det er virkelig det, der gør, man taber. Man skal kun hoppe, når det bliver yderst nødvendigt. Okay. Jeg er langt fra den første, der røg ud. Så kommer der en der bare troller for sindssygt. Jeg prøver sådan at orientere mig ud fra horisonten, hvor langt den er. Nu skal jeg faktisk se fremad. Og jeg var faktisk lige ved at blive fanget der. Jeg skal ikke blive fanget, jeg kom for langt tilbage. Jeg hader den bane her. Den er så lort. Ja, de er også bare psykoaggressive, dem her. De løber bare sådan. Okay, den begynder godt nok at bevæge sig rigtig hurtigt nu, vil jeg sige. Oh my god, den bevæger sig godt nok rigtig hurtigt nu. Men jeg er med. Jeg har aldrig overlevet så lang tid her på den her bane før. Det viser sig også bare, at jeg er begyndt at blive meget bedre til det. At jeg virkelig begynder at blive god. Oh my god, den bevæger sig hurtigt nu, mand. Men man kan se, at jeg godt nok er blevet noget bedre til banen. Det må man sige. Jeg er blevet noget bedre til den her bane. Okay, nu begynder det at blive lidt stramt for mig, kan jeg godt se. Nu begynder det at blive lidt stramt for mig. Det er one-on-one. Det er one-on-one, hvor er det sindssygt. Jeg spiller one-on-one her. Jeg spiller one-on-one med ham her. Hvor er det sindssygt. Spiller 1-on-1. Nej, det er den bedste bad, jeg har spillet. Det bedste bad, jeg har spillet. Det bedste bad, jeg spillet, mand. Skill-based. Det er det bedste. Det er skill-based, boys. Jeg tror ikke, I fatter det. Slet ikke girlsene, fordi de er i køkkenet og laver sandwich. Så fatter det ikke noget. Lav en sandwich til manden, til vinderen, til champen. Who's he? Dab, layer man, mystery boxes on them coxes. Hvor er det sindssygt. Det er skill-based gameplay. I kan se det. Der er ikke noget luck involveret. Det er en af de bedre baner i spillet, fordi det virkelig displayer. Hvem er den bedste? Hvem har mest teknik? Hvem lærer hurtigst? Hvem kan hurtigst adapt? Hvem er hurtigst? Det er skill-based gameplay, det hele. Og I kan se det der. Altså, tallene taler sin klar historie. Tallene viser det. I kan se det. Jeg bliver ved med at vinde.
Jeg kan stoppe med vinden. Wow! Prøv lige at se, hvordan den bare bliver ved med at... Det er helt sindssygt. Hold nu kæft, mand. Det er så stærkt gået, Johnny. Prøv lige at se der. Det går helt amok. Jeg ved ikke engang, hvad det er, det der, men jeg får det. Sindssygt. Wow. Kæmpe succes. Og hvorfor var det, at jeg kunne vinde det her så nemt? Hvorfor? Fordi at... Jeg har taget doping.